skal synge lidt, det kommer vi til senere. Nu skal vi for alvor lige have det der vin rundt i blodet. Hvor var der til den førende spillefar herinde? Ja, vi har altså 4 stykker, det var sgu altid noget. Så må I lige sige andre, hvordan man gør. Armene over kors. Armene over kors. Og har den fuld og fanget, så kan I andre også godt. Så stiller vi med højre ben. Og venstre ben. Og højre ben. Ikke armene, kun benene. Og så er det op i tempo. Ja. Slet ikke tosset. Vi stiller roligt, vi ligger ud. Vi snyder. Det går ikke med armene. Og tempoet stiger stille og roligt. Det gør pulsen også. Ja. Vi har på sande russer i hjælp, skal jeg se. Ja,